Hej så alle sammen og rigtig hjertelig ja, velkommen til et nyt afsnit Prison Og oh, der er godt nok mange der løber rundt i hovedet på mig uh, Men det er simpelthen, eller I spørger sikkert, Hvorfor jeg står i spawn og starter min video Og uh, der er faktisk en rigtig god grund til det Det er simpelthen fordi at trierne de efter siges skulle have lavet en prank på mig Og vi skal prøve at løbe over og tjekke den ud uh, Jeg håber ikke det er noget voldsomt Men uh, nu vil jeg se. jeg har set, at de har lavet en prank. Jeg har sådan hørt, hvad den går ud på. Men jeg har med vilje ikke set hele deres video, så jeg, sagde, at jeg skulle se, hvor de har gemt mine ting osv. Hvis de nu skulle vise det. Uh, og nu kan vi tage afsløret, hvad af pranken Men jeg tænker, vi prøver at løbe derover. Og så må vi lige prøve at undgå dem her, hvis de kommer efter os. Ja. Oi, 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 er Sådan der. Bum Okay. Så er vi nu i huset. Vi er inde i huset nu. Og uh, skulle det være herinde? Ja, selvfølgelig er min ting væk. Okay, lad os prøve at læse det. Det her det har jeg faktisk ikke engang selv læst. Jeg har nemlig ikke set deres video, udover øh, ud hvor jeg hørte, at de skulle lave en prank på mig. Så det her det er også nyt for mig. Øh, ha ha, ha du gik vist lige herind efter nogle ting. Men, de er taget og gemt et sted i cellen. Find kisten med tingene og få dem tilbage. Det var slet ikke os trierne. <tryk> Så trierne har simpelthen gemt alle mine ting rundt omkring i vores celle eneste hint et varmt sted. Ja, det må jo i hvert fald komme så. Ja. Er, eller hvad? Er det mine ting? Det ligner ikke mine ting. Ligger der noget inde i komfuret? Det er i hvert fald varmt. Hmm, det kan også være ovenpå. Et varmt sted. Det kan også være nede ved lavaen. Og det havde været ondt. Jeg håber ikke, de har gemt det i lavaen. Okay, lad os prøve. Lad os prøve lige at prøve at løbe ned til lavaen. Det kan jo være, at de har gemt det der. Og oh, det kan måske gemme det. Åh, oh, det har gemt det under lavaen. Ej, det er fandme genialt. Og så... Og oh, så er det gemt det der. Ej, hvor sjovt. Så når man højreklikker på lavaen, så er der en kiste nedenunder. Ej, det, det kan jeg godt lide. Det, det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Øhm... Um er det mine poletter, det der? Jeg synes bare at jeg ikke, jeg har så mange. Øj, det her, det her, ikke blevet er, er tømt i lang tid. Øh, men ja, det var, da, det var da en meget sjov prank. Og det var da meget godt gennemsted. Men jeg tror, at den her, det her hint, det var lidt for åbenlyst. Øh, det var godt, I, I sådan sat et hint, fordi det, ellers havde jeg sgu nok aldrig fundet det. Øh, jeg havde jo aldrig gættet på sådan... Igennem lavaen, hvis, hvis ikke der havde været... Skilt. Jeg ved det ikke. Jeg, jeg kunne meget godt lide den. Det, det, var, det var, super hyggeligt. Øhm, hvordan får jeg det op herfra? Kan jeg mån... Så nu lige tager alle poletterne først. Dem kan jeg godt have. Og så tager jeg lige det der. Og så tager jeg en kiste. Måske skal jeg lige tage nogle kister. Okay, der er kun to. Øhm hvis jeg så lige laver nogle kister. Så smider vi lige hurtigt det her ind. Boom. Sådan der Så har vi fire kister Dem kan vi nemlig sætte ovenpå Og så kan vi lige få sat de her ting på plads her Og øh Jeg undrer jeg nok over hvad vi skal i den her episode øh, Først og fremmest vil jeg gerne lige sige nogle ting øh, Og det Det er egentlig lidt sådan Det er ikke noget jeg har snakket om så meget Øh Men det er noget som jeg gerne Sådan har lyst til at sige til jer øh, Og Ja øh, yeah. Det er, det er omkring min kanal. Og øh, nu skal I ikke blive bange. I skal slet ikke blive bange. Det handler nemlig om øh, den store ændring. Ikke ændring, øh, hvad kan man kalde det? Den store fremgang, der har været for min kanal her på det seneste. Fordi øh, jeg har fået rigtig, rigtig mange nye følgere på kanalen. Og det er jeg evigt taknemmelig for. Det er, det er så sindssygt, som man kan se. Altså det at man kan se at kanalen har så stor fremskridt lige i øjeblikket Og det, det er super dejligt Alle jer nye der kommer ind og kigger med Det, det er virkelig rart at, øh, at have den følelse af at folk de rent faktisk kan lide det man sidder og laver Og gerne vil følge med Det er virkelig dejligt Så I skal alle sammen have tusind tak Alle jer nye der tuner ind på, på min kanal og ser mine videoer Og vælger at subscribe det, det er super dejligt Tusind tak til jer Og selvfølgelig også en stor tak til alle jer gamle subscribers der har været der hele vejen fra begyndelsen måske lidt efter begyndelsen, men næsten hele vejen fra begyndelsen. Uh, tusind tak til jer alle sammen for at følge med på kanalen. Det er vi er oppe på, vi er lige rundet 7.000 subscribers for nogle dage siden. Uh, det er nok en uge siden, når den her video den kom ud. Har jeg allerede tømt dem her? Jeg går bare for rundt. Jeg må heller lige få lavet noget, mens jeg snakker. Uh, men ja, det er, jeg, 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 ved virkelig ikke, hvad jeg skal sige. Det er, jeg er bare super glad for, for alt den støtte, jeg har fået. Jeg leder efter nogle spændende nu. Åh, oh, der. Ja. Jeg er super glad. Øh, så tusind tak. Og øh, så... Øh, hvad var det ellers, jeg ville sige? Nu skal jeg lige hurtigt... Øh, nu er jeg lige tabt tråden. Det var ikke så godt. Lad os lige hurtigt forfølge det her hul op. Sådan der. Nå ja, en lille anden ting, jeg gerne lige vil sige, det var, at øh, jeg har været hjemme hos min far. her. Fordi min far, han har nemlig været i USA. Han har været afsted i tre uger. Så han er lige kommet hjem her for en uge siden eller sådan noget. Så jeg har lige været hjemme hos ham, og det er også derfor, at øh, det er lidt sådan. Det er lidt stramt med, med de her uploads her. Og I undrede, der var nogle af jer, der undrede jer over, hvorfor at. Øh, øh, der. Hvorfor det var sådan, at øh, jeg havde optaget min gamle Prison episode på et sådan. Altså, og så lagt den op en uge efter. Øh, altså, en uge efter den var optaget. Der var der nogen, der. Øh, der var lidt uh, mag over Så det måtte jeg lige hurtigt forklare i kommentaren Og der var stadig nogen der var lidt usund Ja de var stadig lidt forvirrede Så nu siger jeg det, det var simpelthen fordi at jeg var hjemme hos min far Og jeg skulle bare have min Altså jeg havde kun den ene prison video Og så havde jeg den her pvp video Som jeg har lagt op sammen med min gode ven Dyver um, Så det var de to videoer jeg havde og dem skulle jeg ligesom fordele Ud på, på de dage Inden jeg skulle hjem til min far Øh, sådan så at der ikke lige pludselig var sådan to videoer i træk på, Altså to dage i træk Og så var der en pause på en uge eller to øh, Så det var egentlig derfor Det er for at jeg lige får, altså får dem fordelt Sådan så at der ikke kommer så mange videoer i træk øh, Og så kan det godt være at øh, at Nogle af ens videoer de bliver udskudt lidt Hvilket den her prison video den gjorde Altså det vil så sige sidste episode øh, Den blev udskudt en uge Fra da jeg optog til den kom op Så det var derfor øh, Nu vil jeg ikke snakke mere <laughs> Jeg tror jeg har sagt nok Øh, så lad os prøve at finde på noget at lave Vi har, øh, men har vi egentlig noget brød, som vi kan få solgt? Det kunne være Okay, vi har faktisk ret meget Tør jeg at ned? Tør jeg lige Jeg kan i hvert fald lige tjekke, kan jeg ikke? nu Sådan der Så kan vi lige fylde dem her på Bum Og der Så lad os lige prøve at tjekke Om, øh, om Black Market er åbent Fordi ellers så vil jeg måske Ah, please Please boys. Kan jeg ikke lige være lidt? Ah, helt ærligt. De står jo bare der ved nakke mig, vil gør det ikke? Nu er jeg faktisk ret bange. Jeg tør ikke at løbe med alt det her brød i hvert fald. Jeg kan godt øh, prøve lige at løbe over, hvor jeg lige smider det her brød her. Og så prøver jeg nakken, fordi jeg vil gerne have hans armor egentlig. Nej, det er nok bare protection 1. Der er en vagtbot herover. Okay, Okay, øh, jeg tror vi dropper det med brød, og så løber vi over øh, på et andet tidspunkt Og så, så må vi lige se, hvad vi ellers får lavet i den her episode Jeg håber i hvert fald, at I nyder episoden indtil nu Okay, nu er det lidt senere på aftenen, og jeg håber, at Black Market er åbent Og at vi måske kan, kan nå derhen, uden at, uden at dø Det, øh, det må vi lige se, åh, oh, den lukket. Øv Øv, bøv, og der løber folk rundt derovre Okay, øh, så der kan vi nok ikke løbe hen lige nu Tror jeg. jeg. tror lige hurtigt, at vi venter 5-10 minutter eller sådan noget. Så håber vi på, at det er åbent. Det prøver vi lige. Okay, vi prøver igen. Og jeg vil ikke mødes med ham der i det blå tøj. Der løb lige derover. Det tør jeg sgu ikke helt. Så hvis vi nu bare lige løber herover til midt. Og ser, det er lukket. Okay, okay, okay. Det var lige før, vi havde været døde. Det er lukket stadigvæk. Nå, rip. Vi må finde på noget at lave i mellemtiden. Så imens mens vi venter, så tænker jeg, at vi kan øh, vi kan lige tage en snak, mens vi øh, mens vi lige står og høster. Og det er egentlig en lidt øh, jeg vil ikke sige seriøs snak. Det det kan jeg ikke lige bruge ikke i mine video. Det er, der er intet der er seriøst. Det er bare sjovt det hele. Der er egentlig ikke så meget der skal tage seriøst. Uh, men øh, ja, jeg vil gerne lige lige sige noget til jer. Og det er, at jeg har faktisk undersøgt lidt øh, på YouTube, om hvordan man bliver verified. Og hvis I ikke ved, hvad verified det er, så er det det der lille ikon, som er ude for øh, nogle af de meget, meget store YouTubers øh, navne. Øh, det der lille checkmark, altså det lille flueben, som gør, at øh, de er verified, altså at de er, øh, de er accepteret af YouTube. Og de er, de er sådan godkendt til at være, være den rigtige person, der der har rettighederne til, til det navn, hvis man kan sige det sådan. Øh, og øh, verified, den måde man bliver verified på, det er egentlig nogle ret simple krav faktisk. Øh, jeg tror det kræver, det, det har ikke noget med subscribers at gøre faktisk som sådan. Øh, der er mange der tror, når no, man skal have 100.000 subscribers man skal have en million subscribers et eller andet. Øh, men der er faktisk en meget meget lille YouTuber på 1.500 subscribers som fik verified øh, den her knap her eller det her ikon her, da han havde 700 subscribers. Og øh, ja, jeg tænkte sådan lidt, hvordan fanden kan det være muligt? Øh, fordi det gav ikke rigtig nogen mening i mit hoved. Så jeg undersøgte det faktisk lidt, og det har til synligheden noget at gøre med ens Google Plus side. Og jeg har aldrig nogensinde været nogen stor fan af, af det her Google Plus her. Det har aldrig nogensinde sådan rigtig interesseret mig, og jeg har aldrig vidst, hvad fanden jeg skulle bruge det til. Så jeg har egentlig bare lavet den stå lidt på, på standby og aldrig rigtig brugt den. Men ja, øhm, yeah. for at blive verified, så er det, så vidt jeg ved, så vidt jeg har forstået, så er det et must, at man har 1000 følgere på, øh, på Google+. Og øh, det jeg er jeg langt fra at have, i og med, at jeg aldrig nogensinde har brugt Google+. Jeg tror, jeg er på 17 følgere eller sådan noget. Så øh, nu er det ikke for at være mega douche, men øh, jeg ville i hvert fald blive rigtig, rigtig glad, hvis I vil gå ind og følge mig på Google+. Øh, uh, og jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal formidle det, hvordan jeg skal sådan formulere det på en ikke douche måde, men hvis, uh, hvis man altså rammer de her tusind følger eller sådan noget, jeg tror, det er noget med det at gøre, så, uh, så kan det være, man kan få, altså være heldig at få den her verified-knap. Og det er en ret stor drøm for, for jeg vil, jeg vil Gæt på, at der er mange YouTubere, der drømmer om at få den her Verify-knap. Og jeg ved egentlig ikke, hvorfor det har bare været sådan en, sådan lidt et, et mål med YouTube på en måde uh, sådan en lille milestone og rent faktisk kunne få det her verified uh, uh, det her ikon ud for ens navn og uh, vide at man rent faktisk er blevet set af selve YouTube og så uh, og så simpelthen er blevet godkendt til at være en uh, en ægte YouTube kanal ægte navn nu lækker det her weed på en eller anden mærkelig måde jeg ved ikke lige hvad sker men uh, men ja, det vil i hvert fald gøre mig super glad, hvis I vil gå ind på Google Plus og trykke, øh, trykke follow på mig. Og, øh, og så altså det er jo ikke fordi, at jeg ikke begynder at poste noget derinde. Fordi selvfølgelig gør jeg det nu. Uh, jeg har faktisk gået ind på min Google Plus og lavet lidt om derinde. Jeg har sat den op. Så hver gang der kommer en ny video, så bliver det postet på Google+. Plus, og jeg vil faktisk råde jer alle sammen til at gå ind og tjekke det her Google+. Plus ud, Fordi det er altså ikke så slemt, som alle går tror. Google+, Plus, det har altid været sådan i mine øjne noget, som der bare fulgte med YouTube og bare har været sådan en... Og det har bare været en, en ved foden, altså man, det er bare noget, der skulle være med, og man vil egentlig ikke have det med. Men det var bare noget, man skulle have, fordi ellers kunne man ikke være YouTuber. Øh, så, øh, så ja, jeg tjekkede det her Google Plus ud, og det er faktisk det er ikke så slemt, som mange går og tror. Det er ikke fordi, at det, at det ødelægger hele YouTube på nogen måde. Øhm, så, så jeg vil råde jer til at gå ind og tjekke det her Google Plus ud. Og, øh, og I kan selvfølgelig logge ind med jeres Google-account, øh, den som jeg også bruger på YouTube. Så hvis I vil gerne vil være rigtig, rigtig dejlige at gå ind på Google Plus og, øh, og tjekke min tid ud, derinde, så vil det gøre min dag meget, meget bedre. Så øh, jeg håber selvfølgelig, at I vil gå ind og hjælpe mig, fordi at øh, det, kommer, det gør jeg i hvert fald at jeg kan komme et skridt nærmere på at få den her øh, verified knap og det kunne være så sindssygt at få den i min størrelse altså på min størrelse er en youtuber på min størrelse kan få den her verified knap. Jeg ved at Rasmus Bruhaver lige har fået en, jeg ved at Armin lige har fået en og, øh, og den eneste grund til at de egentlig ikke rigtig har fået den før, det må nok være på grund af det her Google+. Plus, fordi at jeg kan og tjekkede, og de havde altså kun 800 og 600 følgere på Google+ Plus før. Øh, før de fik den her verify knap og, og, nu er de sådan et par hundrede over det ja, altså de er ikke engang på tusind men fordi at de selvfølgelig har altså de har jo over 100.000 subscribers så, så tror jeg alligevel at YouTube de har været inde og lige holdt øje og lige tjek, hov de, de har de egentlig fortjent en selvom de ikke rigtig har et tusind følgere på Google men det er i hvert fald noget med det at gøre så vidt jeg ved og, og det vil gøre mig rigtig glad så det var egentlig den snak, jeg alligevel ville have med jer omkring Google+. Uh, jeg håber, at uh, at I som sagt lige vil gå ind, lige tjekke det ud. Der vil være et link ned i beskrivelsen af den her video. Øh, samt hvis I går ud på min kanal, så øh, så er der også altid et oh, så er der altid et øh, et link op i toppen. Altså med mit banner. Der er også et link til min Google+ Plus side. Så øh, gå derind, følg mig, øh, og jeg vil poste en masse af mine videoer derinde, øh, samt en lille beskrivelse til hver video. Så, øh, så det vil blive rigtig rigtig hyggeligt derinde på Google+. Plus det havde jeg aldrig nogensinde troet, jeg ville sige i en video. Men øh, det gør jeg simpelthen. Hvorfor har trierne lagt sit her? Jeg hader, når de er når de er sådan her, og de ikke rigtig organiserer. Nej, ikke organiserer. De øh, sorterer de her ting her. Skal vi lige løbe over og tjekke, om Black Market er åbent nu? Jeg håber ikke, det er lukket imens. Nu må jeg lige se. Øj, der er en gut her. Nej, han er vist ligeglad han, ikke? Jo. Ej, det er lukket. Okay, vi prøver igen senere, og så må vi lige se. Uh, men gå ind og følg mig på Google+. Det vil gøre mig rigtig glad. Der er link ned i beskrivelsen. Og så må vi lige se, hvad vi skal lave i næste klip. Vi har nu fået en lille smule mere brød. Uh, og oh, oh, jeg håber... For tredje gang er lykkens gang. At Black Market er åben. Nej! åh. Uh. Oh nej. Ja, du må gerne lige gå væk. Okay. Ved I hvad? Jeg tænker, at der er kun kontortræde... 32... Oh, der er kun 32 online Så hvis vi nu bare lige står uh, Hvor kan vi stå? Vi kan stå lige her Vi kan faktisk bare stå på vagt herover. Så hvis der kommer nogen, så kan vi bare lige holde øje med dem Øj, oh, der kommer en uh. Okay, vi skal langt væk Hurtigt over til vagtbotten Ja, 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 ja Han har meget sindssygt gear ham der Ham tør jeg ikke rigtig omgås med uh, fordi jeg har rigtig, rigtig meget brød på mig så jeg skal lige være lidt på vagt her Der er stadig lukket Nu er han blevet? Æh, okay Okay, jeg tror øh, Hvis vi nu lige venter 5 minutter her så, øh, så tror jeg måske, at der, der åbner øh, ja <laughs> Det er da også bare typisk, at der skal være sådan nogle der folk der at det skal tage så lang tid for det at åbne Jeg vil bare sælge mit brød jo, Ej. Øh. Nå, men øh, vi tjekker lige om lidt Så må vi se, om det er åbent hey, Okay, alle sammen, der er sket noget lidt dumt. Uh, jeg løb ligesom over med 20 stacks brød, som I nok så, og uh, det var så åbent, og så døde jeg så med det. Så det var ikke så godt. Nu har vi 5 stacks brød, og vi prøver at løbe over med det her. Uh, I håb om, at vi måske overlever. Vi kan jo være heldige, og I håb om, at det faktisk, oh, I håber om, at det faktisk er åbent. Åh, oh, man. Man, rip. Okay, jeg venter til det åbner sig. Jeg venter endnu en gang. Åh, hvor er det besværligt. Okay, folkens. Black Market er åbent. Oj, der er en efter os. Jeg er ret sikker på, at han er good guy. Ja, ja. Good guy. Good guy, good guy, good guy. Okay, lad os prøve at skynde os herned. Og få solgt alt det her. Ja, ja, se der. Så nakker han os. Ej, nej, nej. Hvad laver han? Hvad prøver han på? Hej. At han overhovedet prøvede Nå, altså han plejer at lege good guy Men altså, så prøver han at nakke mig Men det mislykkedes Det var rigtig, rigtig smart af dig, mester Nå, men øhm, nu, øh, nu fik vi endelig solgt vores brød Det var fandme også på tid ah! Ja, ja, du prøver at nakke os Skal vi prøve at se Fordi vi har jo det her sjælp Øj, halløj Okay, han er også sur nu Han er stadig sur What? Nej, vi kan ikke nakke ham Jeg har to HP Nå, men øhm, Ja, yeah. det var simpelthen den episode. Jeg håber, at I kunne lide den. Vi mistede 20 brød og vi fik solgt 8, 7, 7 brød Så det er næsten profit. Kappa. Kappa, kappa, kappa. Uh, skal vi lige hurtigt se her? Der er ikke kommet noget, vel? Nah. Nah, desværre. Vi kan ikke rigtig bruge seeds, som vi kan se her. Og Vi kan ikke bruge pickaxes, som vi kan se her. Ja. Yeah. Uh, så. So. Oh. Okay, træerne, de har godt nok ikke styr på en skid Nå, whatever Tak fordi at I kiggede med, jeg håber I nød episoden Hvis I gjorde, så smid dig et like, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad Og så ses vi i en anden episode Hej hej